I Sønderborg Kommune der laver vi en udbudsplan hvert år. Udbudsplanen den indeholder en oversigt over de udbud på varer og tjenesteydelser, som vi selv gennemfører i Sønderborg Kommune. Det indeholder også en oversigt over de udbud, som vi forventer at tilslutte os, enten via staten og kommunernes indkøbsservice eller via vores indkøbsfællesskab KOM-udbud. Når vi selv gennemfører udbud i Sønderborg Kommune, så vil vi rigtig gerne i dialog med jer som leverandører. Vi inviterer derfor altid til et dialogmøde, når vi starter vores arbejde op med et udbud. På et dialogmøde vil vi fortælle om, hvordan vi forventer at strukturere det udbud, vi er ved at klargøre. Det kan være, hvor mange delaftaler vi forventer, der skal være. Og vi vil rigtig gerne i dialog med jer som leverandører, om der er særlige præmisser eller betingelser inden for den branche, som udbuddet vedrører, som vi skal tage med, når vi forbereder vores udbudsmateriale. En af de virksomheder, der har deltaget i et dialogmøde, det er virksomheden Kongsvang, som leverer rengøring. De har budt og vundet på en opgave, som vi gennemførte sidste år i 2020. I Kongsvang Cleaning & Facility der har vi et mangeårigt godt samarbejde med Sønderborg Kommune, og derfor er vi også ekstra glade for både at være inviteret med til dialogmødet, men også at vi igen har genvundet en del af rengøringen i Sønderborg Kommune. I forbindelse med udbuddet i Sønderborg på rengøringen har vi været så heldige at blive inviteret til en markedsdialog. Det er vi rigtig glade for, fordi det giver en mulighed for at møde de deltagere fra Sønderborgs side, der behandler dette udbud, og man kan ligesom få forventningsafstemt en del ting. I forbindelse med det kan vi også byde ind med det faglige, og det faglige i det her tilfælde kunne være rengøringsmetoder, det kunne også være rengøringstidspunkter, og det kunne være op- og nedeskalering i kontrakten, såsom bygninger, der falder fra og nogen, der kommer til. Så det giver en rigtig god basis for, at udbuddet bliver så godt som muligt, og at vi får så godt et resultat, hvis vi vinder den. Hele processen, vi har været igennem med udbuddet, har været udført med meget på stor professionalisme. Man kan sige, at vi har været bag i markedsdialogen, inden man udbyder det, og hele processen, man udbyder det med, har vi hele tiden kunne stille spørgsmål og få svar på, inden vi skal aflevere det endelige tilbud. Det gør, at vi er sikre på, at alting er med, og at det bliver, som vi gerne vil have det. Når vi er færdige med vores udbudsmateriale, så bliver det hele offentliggjort via vores udbudsplatform. Udbudsplatformen er tilgængelig på Sønderborg Kommunes hjemmeside, udbud og leverandør til Sønderborg Kommune. Her kan I finde vores indkøbs- og udbudspolitik. Der er link til SKI, Staten og Kommunernes Indkøbsservice, og et link til vores indkøbsfællesskab KOM-udbud, så I også kan se, hvornår de forskellige udbud starter op. Hvis I har spørgsmål eller kommentarer, eller bare gerne vil vide mere om vores udbudsplan, så skal I ikke holde jer tilbage. Ring eller skriv til os, så vil vi prøve at hjælpe jer, og vi er altid interesseret i at være i dialog med jer, så vi som kommune kan få de bedst mulige aftaler på plads.